bliver Randers en gymnasieklasse i Randers får 80.000 kroner i erstatning fra SAS for en forsinket flyafgang. 3.G-klassen fra Randers Statsskole blev forsinket i over et døgn og måtte en omvej via Stockholm, da klassen i september skulle på studietur til Rom. Det betød, at klassen fik skåret næsten et par døgn af turen i Rom og havde ekstra udgifter til transport og entréer. Efter flere resultatløse henvendelser til SAS om erstatning fik skolen hjælp fra firmaet Flyhjælp.dk, fortæller rektor på Randers Statsskole, Lone Andersen. Det gjorde vi med hjælp fra dem, og det betyder jo egentlig, at vi har ikke skulle bruge tid på det. Selvfølgelig har de også skulle have et salær nu, hvor pengene er kommet til udbetaling. De hjælper helt konkret med at give erstatning for aflyste og forsinkede flyrejser inden for EU's lovgivning, altså inden for reglerne, der gælder for erstatning. Fordi de kan være ret komplicerede, og det er jo ikke ligefrem, fordi man får udleveret en folder af SAS, når et fly er forsinket, om at nu kan du søge kompensation. Det skal man ligesom selv finde ud af, eller selv vide. Så det har de hjulpet os med. Så er der måske plads til en ekstra studietur? Nej, det tror jeg ikke ligefrem kan jeg sige, men jeg synes da, at det er glædeligt at skulle fortælle eleverne det lige her op til jul, så det kan jo være, at de skal ud og købe en julegave ekstra. Sagde rektoren på Randers Statsskole, Lone Andersen.